Hey, what? Slayman! Tusind tak, fordi du har lavet Don Diego sang om mig, bror, mand. Don Diego om dig? Er du dum, mand? Du spiser mange bananer sammen med. En Glando! Ja, blomme. Nej, det er ikke Her har du penge. Du har penge. Igen, jeg spørger sig igen, du skal tage med. Vi har 5 shows i dag. Du skal bare tage med. Vi skal... Ja, jeg skal. Ja. Ej, hvor vi gør med nu. Hvad for noget? Kokain! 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 Ja! Hvad for noget? Slap af voksne mænd på knaller. Kaner! Slap af 3 shababs, det der sidder på en gang. Jo, lad os køre. Men hvad fuck er jeg henne mig? Hvor er jeg henne mig? Jeg ved det ikke. Jeg svarer, jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Kør mig hjem, ikke? Jeg vil snakke det der. Kør mig hjem, dig. Okay, undskyld. Jo, please, kør mig lige hjem. Hvad? Giver jeg til der færdige ting, der eller hvad? Jeg svarer, du giver ikke mening, dig nogensinde. Man, ja! I drikker bare alkohol! Kom mig hjem nu! Hvor skal I hen, ja? Fortæl! Jeg vil gerne hjem, din fucking... Stop med at lyde dig! Du giver ikke min...